you for helping us out. Nice one. Lørdag den 15. marts var vi en tur ude i Stribhallen, hvor der var Simply Green koncert. Musikken kommer I desværre til at vente lidt på, men vi fik snakket med Jakob Haugaard, som var konferencier under eventen. Jeg står her med Jakob Haugaard i Strib Fritids- og Aktivitetscenter. Og Jakob, hvordan kan være du her i dag? Det er fordi, at jeg støtter op omkring alternativ, vedvarende energi og hele orkestret er Simply Green, og vi har solceller op og kører alternativ energi. Det er sådan lidt pilotprojekt det her. Altså, ja. Jeg håber, at strøm bliver ved med at være der. Men vi gemmer det hele jo på batterier. Ja. Og så har vi jo besøg af engelske musik og sådan noget, topmusik og sådan noget. Det er også altid fedt. Mm. Så vil jeg godt gøre lidt, for jeg er jo, tilflytter. Så jeg vil godt sådan minde mig lidt rundt omkring, hvor jeg kan ja. Så lader jeg ikke mig kende. Nej, det er nemlig det. Hvad synes du så om Simply Green Band? Har du hørt lidt af det? Ja, jeg har hørt lidt af det. Jamen, det kan jeg enormt godt lide. Og jeg besøgte en dag af Adrian, der synger for. Ja. Sullivan, og har også lige mødt en masse af de her Andy Wright, der er super producer. Ja, ja. Så det er skide godt. Det er sjovt. Ja. Jeg tænkte på, nu er du også konferencier på Grøn Koncert. Ja. Har I den forbindelse tænkt på at måske bruge noget grøn energi til det? Det skulle da ikke undre mig, om det var der noget, der kunne brede sig. Det er meget populært blandt folk, hvis du gør noget ved det. Og, altså indtil videre, så bruger vi jo vi har jo selv strøm med, når vi laver Grøn Koncert. Men det er jo ved hjælp af sådan nogle store generatorer. Sådan nogle store maskiner, der kører og laver strøm til ja. Det hele. Det bruger så meget strøm, at det kan man slet ikke få ud af en stikkontakt. Nej, lige præcis. Så det kommer da også der. Ja. Det er da helt sikkert. Det tror jeg. Jeg tror det her det er starten på noget, der bliver meget større og større og større. Ja. Og det, der altid irriterer mig lidt ved noget af det her alternativ energi, det er, lad os nu prøve noget. Altså her, vi har da en stikkontakt i nærheden. Hvad sker der, når vi sætter i gang i det? Nu falder det vel ikke sammen, og nu ryger strømmen vel ikke. Og meget af det skal man prøve, ja. Og så må man lære af at gøre det. Det tror jeg selv på er vejen frem. Man kan ikke kun snakke sig til det. Nej, man må prøve sig frem og så se, lære de fejl, der bliver begået. Der er mange fejl, man kan lave med det her. Ja. Jeg tænkte på, gør du noget selv i din hverdag for at være grøn? Jeg er jo sådan. Jeg er jo sådan en økologi-type der. Jeg køber sunde fødevarer, og varmen i mit hus, det kommer fra et halmfyr. Okay. Så der er da en masse sådan noget. Jeg prøver, altså det ved jeg ikke rigtigt. Sådan har jeg jo altid været. Det er sgu ikke noget nyt. Jeg er vokset stramt op med, at du må ikke lade lyset brænde, og du må ikke bruge en halv rulle WC-papir, når du er på WC'et. Du må ikke lade vandet rende, og du luk dørene. Og, altså, sådan ja. Er jeg vokset op. Altså derfor er jeg. Jeg kører da i bil. Jeg kører 1000 km om ugen for at være i showbiz. Det bruger da en masse benzin. Og, ja. Og, altså, man kan jo ikke leve i dag uden energi. Det er jo derfor, man skulle prøve at finde en anden måde at skaffe energien på. Og så kunne man også blive fri. Der er også mange andre aspekter ved det. Altså, ligesom nu er der bøvl med russerne og med hele det der Krim-halvøen, der er nu her. Jamen, det er også dem, der leverer en masse af gassen til Europa. Dem skal vi også af med. Vi skal også finde noget andet energi. Det duer ikke, de sådan kan lukke for gassen. Og det samme vil det duer heller ikke, at vi skal være i lommen på så ustabilt sted som Mellemøsten, hvor der også kommer en masse olie fra. Så det handler om en masse ting. Vi håber også inden længere at kunne sende noget med Philip. Det er manden i billedet, og han kommer her fra Middelfart. Men inden vi slutter, fik vi også en snak med Steen Gade, og han holdt nemlig åbningstale til hele eventen. Jeg står her i Strib Fritids- og Aktivitetscenter med Steen Gade. Og Steen Gade, hvordan kan du være du her i dag? Ja, jeg er blevet spurgt, om jeg vil lave en velkomsttale til det her arrangement, og det vil jeg gerne, for jeg synes, noget af det vigtigste i de her år overhovedet er at engagere sig i den grønne omstilling, grøn livsstil, og så forståelsen af, at vi skal lave rigtig meget om at satse på vedvarende energi i fremtiden. Ja.
Du har selv noget erfaring inden for det her grøn energi. Du har tidligere været direktør for Miljøstyrelsen. Ja. Er det noget, I kunne finde på at arbejde videre med, det her med konceptet om noget grøn energi i musik? Jeg synes, det er spændende, det her med grøn, altså vedvarende energi i musik også. Ja, jeg har jo beskæftiget mig, kan man sige, siden begyndelsen af 80'erne med vedvarende energi og kæmpet for at få det på dagsordenen. Og nu er det ved at komme på dagsordenen. Jeg synes, at få det bredt ud alle steder, det synes jeg er rigtig spændende. Jeg har også ved, at der også er nogen, der har arbejdet på, at når de er til fest, så kan man få sådan et gulv, som gynger lidt op og ned, og når man så danser, så er man også med til at lave strøm. Jeg tror, alt det der, det er både sjovt og vigtigt. Ja. Hvad gør du selv i din private? Hvad gør du selv for at være grøn? Jamen, jeg køber ind, så godt jeg nu kan, når jeg går i butikkerne og tager hensyn til spørgsmålet om det grønne. Det grønne er jo ikke kun vedvarende energi, det er jo altså også en række andre ting. Svanemærke, blomstermærket, varer, det er økologi osv. Men det er jo altså også, at man får lavet noget energirenovering i den lejlighed, jeg har. Og det er jo også noget med, at ikke køre unødigt meget i bilen, når man godt kunne køre i tog. Mm. Så det vil sige, at du synes, at det kunne være interessant at gøre offentlig transport billigere? Noget af det, vi har arbejdet meget for i mit parti, som er SF, det er jo at få mere kollektiv trafik. Og det, vi jo blandt andet har sat af, det er jo, at vi har fundet en hel masse milliarder ud i Nordsøolien ved at beskatte Nordsøolien noget mere, og så bruge det til at udbygge hele vores togsystem i de kommende år. Så det er jo 28 milliarder, der i de kommende år skal rulles ud i, at vi får mere tog, bedre udbygning med tog i Danmark, så det er jo i hvert fald et af de mere konkrete ting, jeg så arbejder med på det punkt. Men ja, hele vejen, kan man sige. Så kort sagt, så er det, at grøn energi er vejen frem i fremtiden? Det er en god opsummering, du laver der. Det er vejen frem. Alt andet vil være dumt, men det er jo også med til at ødelægge vores klima, og det bliver dyrere på længere sigt. Og vedvarende energi er altså også en chance for, at vi bliver mere uafhængige af for eksempel Rusland og Mellemøsten og så videre. Så lige netop i de her dage, hvor vi ved, hvad der er krise i Ukraine og Krim og de der diskussioner, så er det jo faktisk en meget vigtig del i, at vi bliver ved med at udbygge med vedvarende energi. Og så i virkeligheden, både som personer og der, hvor vi nu måtte være, at vi da prøver at påvirke udviklingen i den retning. Hvis du skulle give befolkningen eller folk, der er hernede fra en rød, hvordan kan jeg hurtigt og nemt blive grøn? Jeg vil sige, nogle kortere leveregler, når man handler ind, så kan man jo gå efter svanemærke, blomstermærket varer hen på hylderne. De er bedre end de andre. Man kan også købe noget økologi. Så tager man hensyn til at man får bedre produktionsvilkår, både for dyr og for naturen. Og så kan man energirenovere sit hus, altså spare sammen til det. Og så egentlig prioritere det, måske over nogle af de andre ting, vi ellers har været vant til at prioritere. For nogle år siden fik alle mennesker, hvis de havde lidt penge, de fik nye køkkener. Det havde måske været lidt bedre, om man i stedet for havde brugt sine penge til at få energirenoveret sin bolig, så man bruger mindre energi. Så egentlig er der meget at gøre, man selv kan gøre. Men jeg skal ikke skjule, at en del af det kommer man til at tage stilling til, når man skal stemme. Man er nødt til at stemme også på nogen, der vil gøre noget ved det. Tak for det. Helt i orden.